Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise, hvordan man laver sådan nogle regnbueglimmernegle. Jeg starter med at tage en helt normal gennemsigtig neglelak for at beskytte min negle. Og så tager jeg en hvid neglelak, som jeg så putter oven på den gennemsigtige. Når jeg har gjort det, tager jeg sådan en svamp, hvor jeg putter de farver, jeg gerne vil have på. Jeg vil gerne have rød, lyserød og lilla. Og så putter jeg det bare på min negle. Lige nu ser de sådan her ud. Nu skal jeg bare fjerne det der rundt om med en pensel, hvor der så er noget neglelakfjerner på. Når jeg har gjort det, tager jeg så en glimmerneglelak og putter oven på min negle. Det her er så resultatet. Og sådan her ser det så ud udenfor. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så husk at like. Hej hej!